Og Lisbeth, du har taget din kæreste med? Ja. Ja. Hvad laver du? Jeg har en optikforretning i København. Okay, hvordan går det med det for tiden? Jamen, det går rigtig godt. Briller er der jo altid brug for. Ja, det er nemlig det. Frisører Hvad er det med dig? og Du har ikke sagt et ord siden, Kåre. Vel ikke alligevel. Jeg laver Supersælgerne, som er et rigtig sjovt program at lave. Og så laver jeg lidt Hold kæft, hvor du sveder, mand. Supersælgerne er programmet, hvor sælgere konkurrerer. Vel ikke alligevel. Den der delfin, din far har serveret, eller hvad? Tak. Og Kasper, du har taget din kæreste Liva Eberhardt med? Har jeg det? Gud, I må ikke sige det til min kone. Kasper Christensen, Danmarks hurtigste komiker. Tak. Liva, hvad er det, du laver til daglig? Ikke noget? Jeg har fået at vide, at du er arkitekt. Nå! Jeg er arkitekt. Hvad er det spændende ved at være arkitekt? Du behøver ikke markere nu. Det er meget sjovt at tegne og sådan noget. Det er meget sjovt at tegne sådan. Laver I andet end at tegne? Spise frokost. Jeg er bare kommet til at tage min 8-årige niece med i stedet for. Okay, velkommen til dig og din jæse, og held og lykke. Ja. Lad os komme i gang. Kasper og Liva, I vælger først. Vi tager Superheroes til 100. Yderst intelligent delfin, som blandt andet kan opklare forbrydelser. Kasper og Liva? Jeg vil svare på spørgsmålet. Hvem er Lucky Luke? Jeg tror ikke, Lucky Luke lever i vandet. Så vil han være hurtigere end sin egen finde. Vi vil gerne have lov til at prøve at svare igen. Hvem er Flipper? Det er rigtigt. Liva. Prut?